Denne video indeholder en præsentation af Ketoga-studiet, samt en gennemgang af proceduren med inklusion af en patient i studiet. Ketoga-studiet er et randomiseret, assessorblindet, multicenter lægemiddelstudie. Studiet koordineres fra Rigshospitalets kardiologiske intensivafdeling og involverer akutberedskabet i Region Hovedstaden, Region Sjælland og Region Syd, herunder akutlægebiler og akutlægehelikoptere, samt intensivafdelingen på Odense Universitetshospital. Der skal inkluderes minimum 282 komatøse genoplevede patienter, der intuberes præhospitalt. Patienterne randomiseres til esketamin eller kontrollægemidlet propofol i neuroprotektive doser. Esketamin minimum 0,5 mg per kilo eller propofol minimum 0,25 mg per kilo, administreret som en bolusinjektion. Formålet med studiet er at undersøge, om tidlig behandling med esketamin kan beskytte hjernen efter genoplevet hjertestop uden for hospital. Samtidig vil studiet vurdere den hemodynamiske sikkerhed af de 2 anvendte sedationsmidler i denne patientgruppe. Det er modtaget. Screening, randomisering og interventionen foregår præhospitalt. Samtykke og materiale til det primære endepunkt indsamles på intensivafdelingen, og slutlig bliver patienterne indkaldt til en follow-up efter 180 dage. Det primære effektmål er graden af hjerneskade bestemt ved biomarkøren neuronspecifik enolase, der måles i en blodprøve 48 timer efter hjertestoppet. Det sekundære effektmål er overlevelse og neurologisk funktion 180 dage efter hjertestoppet. Det tertiære effektmål er en række hemodynamiske parametre, herunder præhospital variation i blodtryk og brug af vasopressor. Så 65-årig mand med hjertestop. Han har haft brystsmerter lige op til hjertestoppet og er ikke kendt hjertesyg. Genoplivning er i gang med bystanders. Så jeg tænker, vi skal være opmærksom på, om han kunne være kandidat til Ketoga-studiet. Patienten er blevet genoplivet efter 4 stød på VF. Jeg tænker, at vi skal intubere ham, så vil du være sød og finde udstyret frem? Ja. Patienten er intuberet. Han har ROSC med et MAP over 40. Han har et systolisk blodtryk under 190. Og han har haft VF som primær rytme, altså er han kandidat til Ketoga-studiet. Jeg tænker, vi går videre, åbner randomiseringskuverten og ser, hvad patienten skal have. Den behandlende akutlæge vil ved screening af inklusions- og eksklusionskriterier vurdere, om patienten kan inkluderes i Ketoga-studiet. Voksne patienter med primær stødbar rytme og hjertestop af formodet kardial etiologi, der intuberes efter genoplivning og har et MAP over 40 ml kviksølv, inkluderes i studiet. Eksklusionskriterier indebærer blandt andet et systolisk blodtryk over 190 ml kviksølv, kendt eller mistanke om graviditet, og det at være plejehjemsbeboer. Efter succesfuld screening af patienten, tages en randomiseringskuvert fra intubationstasken. Jeg har åbnet kuverten, og patienten er randomiseret til ketamin. Her vil der enten stå ketamin eller propofol, og patienten er hermed inkluderet i studiet. Studiemedicinen tages fra jeres medicintaske. Patienten bliver randomiseret til enten esketamin eller propofol i neuroprotektive doser. Medicinen gives som en bolusinjektion, og dosis er givet som minimumsdosis per kilo kropsvægt, der vurderes klinisk. Hvis patienten har behov for en højere dosis, kan dette suppleres, så længe man holder sig til det valgte præparat, altså enten esketamin eller propofol. Begge grupper kan få supplerende behandling med fentanyl, vasopressor eller andre lægemidler efter lægens vurdering. Medicin klargøres og trækkes op til administration. Har vi en velfungerende IV-adgang? Vi har en grøn PPK i venstre arm. Super, så tager vi en blodprøve, før vi giver studiemedicinen. Det er modtaget. Hvis patienten allerede har en IV-adgang, tages en blodprøve lige inden studiemedicinen gives. Hvis IV-adgangen først anlægges efter interventionen er givet, kan blodprøven også tages der. Prøven indsamles i det glas, der følger med randomiseringskuverten og afleveres ved ankomst til hospitalet. Så vi har taget en blodprøve, vi skal til at give medicinen. Han vejer formentlig 80 kg, 0,5 mg ketamin per kilo, altså vi starter med 40 mg. Ja, hej, det er Salma fra Læge 1. Vi kommer med en 65-årig mand med genoplevet hjertestop. Han er ABC-stabil og intuberet. Han har haft relevante brystsmerter lige før hjertestoppet og primær rytme VF.
Og ja, han er inkluderet i Katoga-studiet. Herefter gennemgås checklisten fra lommekortet, hvor det blandt andet sikres, at vanlig PPJ-dokumentation huskes, at den inkluderende læge bliver mindet om at tage en blodprøve, hvis det ikke var muligt før randomiseringen, og at den brugte randomiseringskuvert først må smides ud, efter patienten er blevet registreret. Når der er tid, scannes QR-koden i den brugte randomiseringskuvert, og registreringsformularen udfyldes. Den kan udfyldes under transporten, ved ankomst til hospitalet eller efter aflevering af patienten. Der findes også en QR-kode til registreringsformularen i lommekortet. Det er vigtigt, at patienten registreres, så besked om studieinklusionen også registreres. Ved ankomst til hospitalet skal det modtagende personale informeres om, at patienten er med i Katoga-studiet, og den eventuelle blodprøve afleveres. Se gerne huskelisten i lommekortet. Studiet er blevet til i et bredt samarbejde på tværs af regioner og sektorer. Ved spørgsmål kan man kontakte Ph.D.-studerende Salma Sharabi døgnet rundt.